Lad os lige starte med at få slået fast. Kommer Uffe Bæk til tiden i dag? Ja, selvfølgelig. Han har været eksemplarisk hele ugen igen, så han gjorde det i dag. Han kom til siden, selvfølgelig. Og vi skal jo ikke træde ret meget rundt i det, men har I lagt den der ur-sag bag jer? Ja, det har vi selvfølgelig. Jeg er rigtig ked af, at jeg kom for sent, og efter kampen mod OB, der gav vi hånd på, at vi var videre, og det er vi selvfølgelig også. Og det er også noget med, at du har været ude og købe et væggeur? Det har jeg nemlig. Jeg var ude og investere et væggeur her den anden dag, så nu har jeg i hvert fald to forskellige alarmer, der ringer om morgenen.